Hej, kære duftelskere. Leder du efter en karakteristisk duft, der fortæller din historie? En parfume, der holder i timevis med op til 25% parfumeolieindhold og samtidig er uovertruffen billig. Kom tættere på. Saks er ikke kun et mærke. Siden 2015 har vi blandet tradition med innovation. Med over 30 års erfaring fra grundlæggerne garanterer vi dig absolut perfektion i hver dråbe. Hudpleje, hos Saks får du mere end bare det sædvanlige. Vores Saks kasserie er udviklet sammen med Frej OL. Skånsom rensning, dyb pleje og den særlige følelse, som kun kvalitet giver. Vi bliver alle ældre. Men med stil, ikke. Vores Saks special bringer synlige anti effekter takket være specielle ingredienser og mange års forskning. Tilbage til parfymerne. Over 50 henlavede kreationer venter på dig vegansk, lavet i Tyskland og inspireret af verdens bedste trends. Du vil elske det. Og til alle naturelskere derude, vores flasker er lavet af glas, vores polstringsmaterialer er majsbaseret og hver parfume er vegansk og grusomhedsfri. Fordi vi bekymrer os om vores jord. Nu er det op til dig. Klik på linket under denne video, bestil dit testet, opdag saks, lad dig forføre og del dine oplevelser. For kvalitet er ikke en luksus, men en retorisk. Indtil næste gang, duftelskere. Husk altid, du er unik, og det skal din duft også være. Vi ses!